Jeg skal lage helt lavt her. Valo Gaming her. Fuck, nej. Fuck, jeg kan ikke overleve med en cap. Okay, Captain GK her. Det går Valo. Nej. Captain GK her. Kan Valo Gaming går. Ja, Okay. Jeg kan ikke lave noget. Lidt sjovt. Som hedder, hvad siger du? Ja. Challenge. Gå ind på min kanal. Jeg håber linker i beskrivelsen. Så kan I se den anden video, vi også har lavet. Så. Okay. Er du klar? Ja. Og den er fuld, så den skal nok være god, ikke? Okay. Her. Og jeg begynder måske noget. Er du klar? Nej. Ja. Så begynder vi. Nu er vi i gang. Capman.dk er en prut. Capman.dk er en prut. Ja, det er nok. Capman. Capman.dk er en lort. Capman.dk er en lort. Capman er lort. Nej. Capman.dk er en lort. Capman er lort. Capman.dk Capman.dk er lort. Fuck Capman. Det var godt, jeg lavede ondt. Og det er den ondeste version, så er du klar? Næste. Er du klar til næste? Jeg er i gang. Ja, jeg er i gang. Er du klar? Ja. Okay. Nummer 2. Er du klar? Hvad? Er du klar til at pulle? Nej, Hvad fuck siger du? Er jeg klar? Er jeg klar? Klar. For helvede. Jeg går væk over mine ører. Er jeg klar? Er jeg klar? Klar. Er jeg Klar. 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 Til. Til at pulle. Dejligt. Nej, hvad? Pulle. Hvad? Han kan bare ikke forstå det. Pulle. Hvad? Er jeg klar til at pulle? Ja, jeg kan ikke. Pulle. Hvad? Tænk på det. Den lærte sig. Hvad? Den lærte der siger i hovedet på en lille barn. Pulle. Jeg kan. Jeg kan ikke. Nej, jeg kan ikke. Du mangler et ord. Catman. Nej. Er du... Nej, du har sagt... Jeg er klar. Nej, du har sagt, er jeg klar til at... Ja. Og så nemlig det sidste. Er du klar? Pulle. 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 Dukke. Pulle. Hvad? Pulle. Pulle. Jeg kan ikke.
Pølle. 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 Jeg kan ikke. Pølle. Jeg kan ikke. Nå, men det du skulle sige, det var, ja, jeg er klar til at pille. What? Nej. Og så sagde jeg sådan, overvej det lige. En lille dreng, som ikke er særlig klog. Og så en lærer, der siger, pølle op i hovedet. Pølle. Pølle. Så, okay. Nej. Okay, jeg finder en anden video til dig. Boom, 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 boom. Det bliver nok den dårligste her, jeg kan finde. Ja, kom. Jeg har den. Kom nu. Kom bare. Okay, vel... Jeg er klar. Summen. Intet dvæk. Nej. Jeg kan ikke. Nej. Jeg kan ikke. Jeg skal finde. Hvad? Jeg er en lort. Fuck out. Nej. Kom, sig det. Jeg. Hvad? Jeg Er en lort. Hvad? Lort. Og sig det lige igen. Sig det lige igen helt. Sig lige det hele igen. Jeg lort. Ja, hvorfor sagde du det? Okay, så han kan gøre det samme med ham. Ja, det er bare hævd. Er du klar til igen? Nej, det kan være godt kræft. Fuck. Jeg tager ind på og så ud af gang ude. Okay, jeg finder en god en til dig. Den her bliver meget nem. Du gætter det meget nemt. Okay, bare sæt på. Det er... Nej, ikke. Jo, det. Jeg vil... Ja, Ola, Slap dig. Kom. Okay, klar? Ja. Capman DK er en lort. Kan den ikke lort? Capman DK er en lort. Kan den ikke gå i lort? Ja, er den ikke nemt? Det er fordi den ikke smager. Jeg kan lukke. Ja, men det er fordi den ikke smager. Okay, jeg håber I nødgang af video. Ej, lige en mere. Nej. 5. Nej. 10. Nej. Vi kan gøre det en anden gang. Ikke? Ja. Han kan jo tjekke ham derude. Han er nude. Han har... Jeg ved mange gange ikke om 4. Og jeg kun 2. Så Det betyder, jeg er bedre. Jeg er bedre. Nej, fordi og jeg har... Hvad har du? 100. Alle hans 4 abonnenter er hans venner. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Men den kan. Så jeg kan ikke... Jeg kan lige høre på det her nu. Okay. Nej, okay. Jeg er klar til at runde af med sangen. Fuck guy. Okay. Jeg... Nej, ikke den kan lukke sådan. Ikke den kan lukke sådan. Men jeg håber at nyde den. Hold her er lidt. Jeg tror også ikke, at det kan være. Ja. Han slukker den helt i din lort. Okay, jeg håber at nyde gang i video. Som vi kan gøre. Meget. Dislike. Og like den på min kanal. Like også med en kommentar, hvad I siger. Og jeg vil se dig i min næste video.